Kan du lige tage kappen af? Hvorfor? Det ser lidt bedre ud på tv. Ja. Super. Tag lige trøjen af også. Hvad er der du gav med min trøje? Der står et eller andet der. Det skal være lidt mere neutralt. Ja. Tak. Hvad er det, der står der? Head and Shoulders. Tag lige dem med også. Dem her? Vi kan ikke have reklamer, når vi skal lave interview. Tilfreds? Faktisk ikke helt. Kan du ikke lige tage den af også? Der står også... Den her? Tag den lige af. Tag den lige af, så vi kan starte. Ja, det er selvfølgelig også på den her. Ja. Hvad jeg vælger.